Kom nu! Hvad fanden laver du, Anders? Hvad? Ja, tak. Kom så, Anders, dit fede svin. Kom så op, dit møgdyr. Jeg vidste ikke, man måtte tyre. Tyre? Hvad? Der er ikke nogen, der tyrer. Så. Break! Kæft, du får tæsk, Anders. Jonas, du... Anders, kom så. Du skal ikke sætte dig i forsvarsposition, Anders. Du skal angribe. Du er bagud 2-0. Du kan ikke blive ved, Jonas. Skal jeg lige have den sidste? Pomper. En gang mere. Kom så. Kom så. Kom så den sidste.